Jeg hedder Anders Vind, og jeg har oprettet et YouGoGirl-hold i Roskilde. Jeg har desværre nogle familiemedlemmer, som er ramt af sygdommen, så jeg synes, det er en rigtig god anledning til at få sat fokus på sygdommen og få samlet nogle penge ind til forskning. Jeg synes, YouGoGirl er en god anledning til at sætte særlig fokus på det forhold, at der er mange kvinder, der bliver ramt af sygdommen. Og derfor er jeg rigtig glad for, at borgmesteren i Roskilde, som er kvindelig, også har kommer med ud og gå den 1. maj. Jeg er allerede i gang med et lignende projekt. Jeg er i gang med at vandre Sjælland rundt langs kysten og invitere folk med ud at gå mod, at de så støtter med indsamling til Scleroseforeningen. Det at gå med fremmede mennesker, det er en god anledning til at lære nye folk at kende, få nogle samtaler i gang og møde nogle mennesker, man måske ellers ikke lige vil have stødt på.